Velkommen til Datingpanelet, som er et særtillæg til podcasten Single, hvor jeg hver uge får besøg af en spændende gæst til en snak om single- og datinglivets op- og nedture og dets mange facetter. Men i Datingpanelet, som er det program, du lytter til lige nu, gør vi det lidt anderledes. For her har jeg fået besøg i studiet af en række gæster, som skal hjælpe mig med at komme frem til nogle løsninger på jeres indsendte dilemmaer. For I, kære lytter, I har problemer. I bliver ghostet, I hooker op med jeres eks, I dater en, men stalker 3, I er forelsket i jeres ven, I er i tvivl om, hvorvidt I overhovedet kan mærke noget længere. Og nu tager vi jeres dilemmaer og vender dem i plenum. Intet er for pinligt, intet er for desperat, og intet er for meget. Jeg lover jer, at mit datingpanel og jeg vil gøre vores allerbedste for at hjælpe jer. Det her er Datingpanelet på Ekstrabladet. Mit navn er Lisa Paustian. Velkommen til. Og med mig i studiet i dag, der har jeg fået 3 skønne gæster. Den første er Jakob Axglæde, som er sanger og sangskriver. Han er kendt for sine dansksprogede popnumre med personlige og ærlige tekster om kærlighed, relationer og livets op- og nedture. Og så er han artisten bag et af mit absolut yndlingsnumre og mest afspillede på Spotify. Og jeg har næsten lyst til at spørge, hvorfor det tror du, det er? Nej, og først velkommen til. Ja, tak. Og tak for det. Ja. Og jeg har jo lyst til at sige det mest streamet, men så må det være et eller andet med promilleromantikken. Den er også god. Den hørte jeg i går, da jeg lavede aftensmad med min kæreste. Men det er Giv lys igen. Sådan. Kan vi lige hurtigt synge den, hvordan den er? Giv lys igen. Der er en korsanger lige der jo. Nej, det ved jeg ikke helt. Det lød ikke så det var perfekt. Jeg synes næsten, Jakob han skal synge bare en sætning, så jeg kan sige, at jeg har fået en intim privat koncert. Det gør vi i pausen. Det lover jeg. Fedt. Godt og så, forsøgt. ja, jeg prøvede. Så har jeg fået besøg af Cecilie Bag, som er en stand-up-komiker, der på få år har markeret sig som et af de nye, stærke navne på den danske comedy-scene. Hun er kendt for sin ærlige, selvironiske og samfundssatiriske humor, og i 2025 vandt hun prisen for årets debutshow ved Up Comedy Festival med sit soloshow, Når du mest venter det. Velkommen til, Cecilie. Tak. Ej, flotte ord. Tak. Du har jo været med i sådan et nyt satireprogram. Ja, yes. Hvad er det nu, det hedder? Kommissionen, og det kørte, optog det i april, eller rullede det over skærmen i april? Jamen, vi optager det er sådan uaktuelt, så vi går i gang med at skrive mandag, optager fredag, og så kommer det lørdag. Ja, vi begynder igen. Ja. Jeg ved ikke, om man må sige. Ja, på Ekstrabladet. Yes. Breaking. Der kommer en ny sæson. Det er jo det handler om for mig. Det er for folk til at sige noget, for folk til at synge noget. Ej, fedt. Og sidste gæst er Adina Rehn, som er journalist. Jeg har lyst til at sige kritisk journalist. Falder du ikke ind under den? Det vil være en ære. Jo. Ja. Og du er jo lige nu, du har været mange steder. Ja. Jeg ved jo, at du også har været i gravergruppen hos TV2. Ja, det er rigtigt. Men lige nu, så er du i hvert fald vært på P1-programmet Dårlig Stemning, som er så med et satirisk glimt i øjet dykker ned i ugens mest opsigtsvækkende konflikter, shitstorms, magtkampe, og undersøger, hvordan den dårlige stemning opstår, og hvorfor den spreder sig. Yes, og så har man jo lyst til at komme med sådan et totalt kliché-spørgsmål. Hvis du beskæftiger dig med dårlig stemning, er du så dygtig til at beskæftige dig med dårlig stemning i dit eget privatliv? Godt spørgsmål. Det synes jeg faktisk, jeg er. Jeg er ikke så bange for konflikter. Nej. Har jeg lært. Er det på grund af arbejdet? Er det noget, du har tilvænnet dig? Jeg tror måske, at det er min personlighed, og derfor så kan jeg også meget godt lide for eksempel at lave kritiske interviews og sådan noget. Ja. Det er ikke så svært for mig, af en eller anden grund. Jeg synes også, det er sjovt at lave kritiske interviews, men jeg får simpelthen så ondt i maven, når jeg bare skal være en lille smule provokerende. Ja, det kan også. Man skal lige sådan trække vejret dybt, men det er også rigtig fedt, når det lykkes, ikke? Ja. Og det går godt. Ja, jeg synes, man gør det sådan for noget større, føler jeg. Ja, jeg synes, det er mega badass. Men velkommen til alle 3. Tak for det. Tusind tak for invitationen. Jamen, tak fordi I har lyst til at være her. Være her i det her meget, meget varme stue. Jeg kan simpelthen mærke, at jeg sveder. Ja, altså på hele kroppen. Den oplevelse. Jeg har ikke prøvet saunagus, men jeg forestiller mig, at det er lidt sådan her, der. Det er faktisk ret meget det samme, bortset fra, at jeg ikke lige har et isbad ude foran. Nej, eller en eller anden sådan halvnøgen fyr, der står og svinger et håndklæde i hovedet på os. Sommeren er ved at gå på held. Vi er i august måned. Har I lavet noget spændende her hen over sommerferien?
Jeg har lige været på ferie. Jeg har været i Bilbao med min veninde og hendes 4-årige datter i 5 dage. Dejligt. Ja, det var en oplevelse. Ja. Hvad kan Bilbao? Bilbao er en ret fed by. Meget politisk bevidst, faktisk. Jeg var vildt overrasket over mængden af Pride, Progress-flag og Palæstina-flag. Jeg har aldrig set så mange samlet på alle altaner, og på strandene var der Pride-flag og sådan noget. Det var sådan meget vagtby. Ja. Og med mega mange fede kvarterer. Og så er der Guggenheim Kunstmuseum, der er altså en kæmpe arkitektonisk perle. Okay. Det lyder som en opfordring. Tag afsted. Det er vildt fedt. Spanien, ikke noget super? Jo, det er Spanien. Nordspanien. Ja, så nordkysten af Spanien. Og så bare lækre stranden jo. Det er totalt dejligt. Det var meget varmt, men jeg var faktisk overrasket over, da jeg kom tilbage til Danmark, var det nogenlunde samme temperatur. Ja, fordi det er så varmt i Danmark. Ja. Hvad med dig, Jakob? Er der noget spændende på... Hvad har jeg lavet? Altså, jeg har jo været dansker. Dansker på ferie i Danmark. Det er også det bedste. Det må jeg simpelthen bare sige. Jeg har faktisk været i sommerhus på alle vores kontinenter. Fyn, Sjælland og Jylland. Ej, de danske kontinenter. Ja. Elsker. Ja, det er noget nyt, jeg lige har begyndt på. Kan man Ja, vi har været i sommerhus, og det er simpelthen fordi, at jeg er far til en 2-årig dreng, som han har bare brug for en græsplæne og en is. Ja, der skal sgu ikke så meget til, før man er glad i den alder. Men hvad med din musik, Jakob? Altså, kan man høre dig optræde på et eller andet tidspunkt? Er der et eller andet i kalenderen? Ja, det kan man. Altså, til november spiller jeg 2 bandkoncerter i Aarhus og København, 21. og 20. november. Og det skal man komme ind og se. Det bliver rigtig fedt. Jeg har ikke spillet med band i 3 år, fordi jeg har brugt de sidste 3 år på at spille meget solo. Og det er faktisk også det, jeg har gjort, mens jeg har været i sommerferie eller sommerhus, så har jeg kørt rundt i min bil og besøgt fans, som har booket mig til deres stuekoncerter. Nej, kan man det? Ja, det kan man, hvis man betaler. Jeg sidder resten af året, for nu skal vi så være derhjemme i stuen flere gange om ugen. Jeg sidder her og prøver at få dem til at gøre det gratis. Nej, men jeg kan godt lige give dig lidt. Ja, okay, det kan man simpelthen. Ja, og det har været rigtig sjovt at komme helt tæt på, at det er jo en helt anden oplevelse, end at stå og spille for Smukfest-publikum, og så stå i stuen og være altså 1 meter fra dem, som man skal spille for. Ja. Så der bliver man nervøs på en helt anden måde. Men er det én familie, eller har de så ligesom samlet deres venner eller sådan noget, så jamen, det er måske 30 mennesker eller sådan noget? Ja, altså der er sådan et maks på 40 mennesker, ikke? Men det er sådan typisk en familie, der måske holder en 20-års fødselsdag, eller det er også nogen, der er gift. En barndåb skal jeg spille for næste uge. Nej, det er godt at vide. Det er totalt skrevet bag øret. Ja. Hvad med dig, Dina? Har du lavet noget spændende her i sommerferien? Ja, altså tak, fordi du spørger dig. Det synes jeg. Jeg har været på Roskilde, og jeg har været nu i Grækenland. Det holder stadig, kan jeg lige melde ind. Ja, det var lang tid siden. Så har jeg været en masse i Rørvig, som også er dejligt. Ja, der har jeg lige været. Ja, der har jeg også været hen over også en opfordring. Tag til Rørvig. Ja, jamen skønt. Det lyder også som om I har du haft en god ferie? Jamen tak fordi du spørger. Tak fordi du spørger. Men jeg har haft en dejlig ferie. Jeg har simpelthen været inde på Ekstra Bladet stort set hver dag. Jeg har ikke fået ferie. Men det er fordi, jeg først skal ud og rejse her om 3 uger, hvor jeg skal til Sydafrika. Wow, spændende. Ja, det er mega nice. Ja, min veninde har simpelthen valgt at blive gift i Cape Town. Nej, hvor sejt. Ja, det er en sindssyg destination. Jeg er jo sådan et... Jeg kan jo ikke engang lide at holde min egen fødselsdag, og jeg har rigtig dejlige veninder. Det er slet ikke det. Jeg er simpelthen bare bange for, at folk ikke møder op. Så når folk de vitterligt bliver gift i udlandet, jeg tænker, der er folk, der virkelig stoler på deres netværk, de har lyst til at komme. Men jeg er totalt klar på det. Nu gør mig og min kæreste og jeg det til en ferie. Så jeg glæder mig, men det har så betydet, at jeg har været herinde på Ekstra Bladet, og det har også været meget hyggeligt. Altså, du er lige midt i en af verdens fedeste turistmål. Ja. Ja, du går jo lige ud på Rådhuspladsen. Ja, det er rigtigt. Ja, når du snakker den her. Når du er på Ekstra Bladet. Jeg har været omringet af mange turister i min sommerferie. Det er helt sikkert. Hvordan er det, når man er på vej på arbejde, og der bare kommer orange elcykler fyldt med turister forbi? Ja, ved du hvad, det er fint nok. Det gør ikke noget. Det, der gør noget, ikke? Det er, at der faktisk er ret mange turister, som stopper mig, når jeg kommer op fra Netto eller 7-Eleven, og så spørger de, hvad skal de se her? Hvor skal de tage hen? Så bliver det sådan lidt guide. Ja, og det er fint nok, men det har fået mig til at sætte spørgsmålstegn ved København. Fordi jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal svare. Nej. Jeg er sådan, there is the Little Mermaid.
smørbrød. Christiania. Ja. An Christiania, og det er faktisk... Du taler jysk, når du taler engelsk. Jeg hører det bare rigtig meget. Ja, also you can go to Tivoli. Det er mit dårlige engelsk. Men jeg har faktisk fundet ud af, at jeg synes, det er lidt svært at svare på, når turister spørger, hvad de skal se i København. Ja. Man får slet ikke brugt sin egen by nok. Jamen, det synes jeg jo, man gør, når man er københavner. Det er jo, jeg synes jo, det er et helt vildt dejligt sted at være lokal. Har der jo enormt mange ting. Men jeg synes faktisk, det er rigtig svært, når der kommer en op til mig og spørger, hvor de skal tage hen. Eller hvad de skal se. Det er også lidt sindssygt spørgsmål. Tænk, hvis I var i en eller anden store by, og så bare går hen til en eller anden random og være sådan, hvad skal jeg? Jeg har fået den 3 gange den her sommer. Okay, ja. Du skal sætte grænser fra nu af. Ja. Nå, nu har vi lige vendt vores sommer. Tak, fordi jeg også blev spurgt. Men jeg har jo inviteret jer af en grund. Og det er jo fordi, at der er nogle mennesker, der har skrevet ind, som har problemer. Og dem skal vi jo hjælpe lidt på vej. Jeg tænker, at vi bare skal kaste os ud i det med det samme. Hvis I er klar. Let's go. Så klar. Kære Lisa og datingpanelet. Min ekskæreste og jeg gik fra hinanden for cirka 3 år siden, efter 1,5 år sammen. Bruddet var ret voldsomt, og jeg var knust længe. Jeg har dog fundet jordens sødeste fyr, som jeg efterhånden har været kæreste med i 1,5 år. Jeg er ikke i tvivl om jeg er lykkelig, fordi jeg er faktisk meget, meget glad. Men for nylig stod jeg i en mærkelig situation. Min kusine kom forbi, og vi havde en samtale om løst og fast. Kort inden hun går, begynder hun uaffordret at stille mange spørgsmål vedrørende min ekskæreste og vores forhold. Derefter siger hun, at en af hendes veninder har været sammen med ham, hvilket i mit hoved jo er helt fair. Men hun forklarer i rigtig mange detaljer. Hun nævner nogle af hans karaktertræk, væremåde og lignende, hvor jeg ikke kan lade være med at spekulere på, om det faktisk er hende, og hun så bare snakker igennem sin veninde. Mit dilemma går på, hvordan skal jeg forholde mig til den her situation? Skal jeg konfrontere min kusine med min tvivl og undren, eller skal jeg vente på, at hun eventuelt selv siger noget, eller skal jeg bare lade det fordufte? Jeg vil helst gerne undgå en ærgerlig familiekonflikt over en fyr. Hjælp gerne den fortvivlede kusine. Det er ikke et dejligt dilemma. Ja. Altså... Hvor gammel er hun? Må man spørge om det? Ja, men hun er i midten af 20'erne. Ja. Og de gik fra hinanden for 3 år siden, og det var et virkelig, virkelig voldsomt brud, og hun var knust længe. Men hun har i dag en dejlig kæreste. Ja. Men derfor så har man stadig været knust over en gammel ekskæreste. Det føler jeg ikke at sådan eliminere hinanden. Nej. Det kan jeg godt forstå går hen på. Ja, jeg synes, den her kusine lyder sådan... Det lyder lidt tonedøvt, uanset hvad det er, vi har med at gøre her. For det første, hun spørger, hvad hun skal gøre. Altså, det virker som om, de har en relativt god relation, siden de taler om sådan noget her. Ja, det virker som om, de er veninder. Ja, jeg synes, hun skal sætte sig ned og invitere hende på, hvad end for en slags væske, de nyder at drikke sammen. Det kunne være et glas vin, og sige, prøv, jeg simpelthen ikke kunne slå ud af hovedet den her snak, vi havde om John, min ekskæreste. Jeg er simpelthen nødt til lige at spørge dig, var det din veninde, eller var det egentlig dig, der var sammen med ham? Det vil jeg gøre som det allerførste. Ja, det er den del, der er lidt underlig. Det er den der nagende tvivl, om det er kusinen eller ej. Fordi som hun også skrev, det er jo helt fair, hvis det er kusinens veninde, der har været sammen med hendes ekskæreste. Ja. Det er jo okay. Det er der jo ikke noget. Men jeg kan godt forstå, at hun ville synes, det var ubehageligt, hvis det pludselig er kusinen, der begynder at date, og skal han så måske med til den næste konfirmation og sådan noget, mens hun så er der med sin nye kæreste. Ja. Hvad synes du, Jakob? Hvad synes jeg? Jamen, jeg synes jo, det er jo det, man har umiddelbart vil træde til at gøre først, ikke? Så man har lyst til at ligesom, var det dig, der gjorde det, ikke? Men det er måske, for min smag, måske lidt for, nu er det jo kritisk journalistik, ikke? Så. Nå, jeg konfronterer jo bare. Ja. Men måske, altså, man kan jo godt sige, at hun kan jo sige, hvordan hun selv har det. Altså, at jeg synes, det var lidt tonedøvt, som du siger, eller måske lidt for meget for mig. Jeg behøver faktisk ikke høre om de detaljer omkring min ekskæreste. Det kan du bare tage til dine egne noter. Ja, grunden til, at jeg sagde tonedøvt, var, fordi lad os antage, at det er kusinens veninde, så lød det bare stadig sådan lidt grænskende, eller sådan lidt mange detaljer, eller hvad var det med hans karaktertræk? Altså, hvis kusinen ved, at det har været så hårdt et brud, så føler jeg, at det der lyder sådan lidt overflødigt. Jeg tror, sådan som jeg forstår det, hun skriver, ikke, så tror jeg faktisk ikke, det er, fordi hun kommer med en hel masse ubehagelige detaljer. Jeg tror bare, hun nævner, at der bliver sagt mange detaljer, og derfor virker det som om, det er kusinen. Okay, forstår I, hvad jeg mener? Ja. Så jeg tror ikke, det er sådan private detaljer. Jeg tror bare, hun tænker, det er ret meget, du ved og kan fortælle.
Men hvis det er din veninde. Men det kan også sagtens være, at det er hendes veninde. Altså, jeg kan godt genkende lidt for mig selv, hvis mine veninder begynder at date en eller anden, at jeg kan blive sådan meget begejstret og investeret i sådan lidt Kirsten Gifteknivs-agtigt, sådan komme til at spørge lidt for meget ind, fordi at jeg gerne sådan shipper det her par, og ligesom gerne vil have alle detaljer. Og det er jo måske lidt for meget gjort, men det kan sagtens være, at det faktisk er en veninde. Ja. Men jeg vil få det afklaret. Ja, det er du helt. Jeg siger også altid, jeg skal være med en høj detaljegrad, når mine venner, så bare så de ved det fra starten af. Altså. Så, men det er derfor, jeg stadig tænker sådan, har hende, der har skrevet ind, haft behov for, at kusinen skulle sidde og dykke så meget ned i ham? Det ved jeg ikke rigtigt. Altså man kunne måske godt, hvis nu hun er efterladt med en følelse af, at uanset om det er kusine eller en veninde, at det måske var lidt for meget, kunne man måske godt bare sige til hende, det har måske ikke brug for at høre så meget om i fremtiden. Det er også, hvad hans formål er med at skrive, eller hvad hun gerne... Hvad er endmål, ikke? Vil hun gerne have, at de skal ikke se hinanden mere, ikke? Det ville være det optimale for hende, men det kan hun jo nok ikke rigtig gøre det. Nej, jeg tror, at hvis man lige siger A, hvis det er kusinens veninde, så er det lige meget. Så det her ikke, så er der ikke nogen konflikt. Men hvis vi leger, at det er kusinen, så er det jo der problemet er. Ja. Må man godt sætte grænser eller regler for om vedkommende, som er tæt på en, og som er i ens sådan tætte netværk, siger, at de ikke må date ens ekskæreste? Nej. Det må man godt, eller det kan man prøve på, men man kan ikke gøre det jo, altså ved en effekt. Så kan man jo sige, jeg ville blive virkelig ked af det, hvis du gjorde det, og det ville være sådan, i de fleste vennegrupper, sådan typisk åbenlyst, at man selvfølgelig ikke indgår i forhold med ens ekskærester. Så kan det være, at man bliver forelsket, og så må man tage den derfra, ikke? Ja, altså jeg er helt i regler. Det tror jeg også er sådan usundt eller uholdbart. Men sæt grænser, eller i hvert fald give udtryk for, hvordan man selv har med det. Det er jeg kæmpe fortaler for. Og så kan man blive forelsket og sådan noget. Men jeg føler, hvis det er kusinen, så skulle hun aldrig have rørt ham med en ildtang. Altså, fordi når vi har hørt om, hvor hårdt et brud det var, det var ikke helt anden folkeskolefling. Hun er i 20'erne, så det har været et voksent brud, og noget, der har gjort ondt, så synes jeg virkelig ikke, at man i den nære vennekreds skal beskæftige sig med. Det synes jeg heller ikke, men jeg synes også, det er rigtig svært, fordi jeg kan lige forestille mig, hvis min kæreste, hvis han kommer hjem og fortæller mig, at han har et problem med, at en af hans venner dater hans ekskæreste, så vil jeg faktisk tænke, why do you care? Fordi du burde da være ligeglad. Så jeg er sådan lidt... Jeg tror godt... det ikke... Altså, jeg forstår godt, hvad du siger, men jeg tror ikke, jeg vil være ligeglad, hvis mine ekskærester begyndte at date mine veninder, fordi det er en genintroduktion af en person, jeg ligesom har sagt farvel til, og sådan lukket ned for i mit liv. Pludselig så skal den person igen med til, når vi skal på Roskilde sammen og høre koncert, eller når vi spiser hjemme i nogens baggård og sådan noget, så skal jeg lige pludselig til at åbne op for en person igen, som der har været alt muligt smertefuldt med. Ja, i det her specifikke eksempel, eller det er jo ikke et eksempel, det er en helt reel sag for hende, der har skrevet ind, er det jo et brud tydeligvis forbundet med traumer og i hvert fald kæmpe sorg, eller sådan, som jo ikke det er ikke konfliktløst. I så fald kan det jo være noget helt andet, eller hvis man er en del af en større vennegruppe, og det bare var sådan, vi har det godt, men når det er i den her boldgade. Så er der også det der med, at følelserne, det er en ting med, at du burde ikke have følelser for den her pige med, hvis du, eller dreng, eller hvad det var. Men så er der også det der brud fra vennerne, at der er nogen, der har overtrådt din vennegrænse, ikke? At du er blevet faktisk svigtet af en ven, eller din kusine i det her tilfælde her. Ikke? Ja. Det er måske det, der gør ondt også. Ja. Det er spøjst det, men vi slet ikke ved, om det er kusinen eller ej. Men nogle gange har man jo bare en mavefornemmelse eller en sjette sans. Jeg føler også faktisk, jeg føler, det er kusinen. Jeg føler, det er kusinen, der spørger ind til, altså hun prøver at teste, om hendes, altså skriveren her, bliver irriteret over de detaljer, hun giver. Men det er også bare mærkeligt, ikke? Fordi at hvis hun går så meget op i det, og hvis kusinen går så meget op i det, og gerne vil have hendes mening til det her, så er det jo fordi, at der er noget betydning mellem kusinen og den her fyr. Så skal hun jo på et eller andet tidspunkt break det alligevel. Jeg er så ikke sikker på, at det er kusinen. Det kan også godt være en meget investeret veninde. Ja. Altså sådan, hvem er ens venner dater, og midt i 20'erne og sådan noget. Det er da sådan... Det man snakker om, det der er spændende og sådan noget, men jeg vil også have behov for at få det afklaret. Altså, jeg vil også spørge hende. Altså, hun behøver ikke at lave sådan setup'et til et kritisk interview og være sådan, nu svarer du kun ja eller nej på de her spørgsmål, men jeg synes virkelig i den setting, hvor hun føler sig tryg, skal tage en snak med hende og sige, jeg simpelthen ikke kunne slå den her samtale ud af hovedet. Jeg har fået den her lidt tossede tanke om, at måske det er dig, der ser, men ikke, altså bare ligesom slå hul på den, og så tage den derfra. Og hvis hun så siger, ja, det er mig. Som sætter ord på dine følelser med det samme. Ja, enig. Noget, eller det gør mig rigtig ked af det, eller
det gør mig ked af det. 2, det gør mig rigtig ked af det. Du har lovet bare ud. Se, hvordan du har det. Man må altid sætte ord på sine egne følelser. Ja. Enig. Undskyld, hvis jeg afbryder, Jacob. Ja, var du ved at sige noget? Nej, jeg skulle bare høre, hvad du sagde. Ja. Det synes jeg er et rigtig godt svar. Kære Lisa og datingpanelet. Jeg er en kvinde på 30 år, og jeg har været sammen med min kæreste i 4 år. For lidt over et år siden stoppede han med at ryge hash. Jeg var enormt stolt af ham, fordi jeg vidste, hvor meget det har fyldt op igennem hans 20'ere. Men kort tid efter begyndte han at tage kokain, når han var i byen med sine venner. Dengang sagde han, at det kun var til særlige fester, og at det var meget bedre end at ryge hash, fordi det ikke var noget, han gjorde i hverdagen. Men nu er det blevet en fast del af næsten hver weekend. Han passer stadig sit arbejde, træner flere gange om ugen, og hvis man ikke kendte ham, ville man aldrig gætte på, at han var en, der tog stoffer. Han siger selv, at han har fuldstændig styr på det, og at det er mig, der gør det til et større problem, end det er. Men jeg kan bare mærke, at noget er ændret. Hver gang han skriver, at han skal ud med drengene, så får jeg bare ondt i maven. Jeg ligger vågen, til han kommer hjem, fordi jeg er bange for, hvad der kan ske. Nogle gange lyver han om, hvor meget han har taget, og jeg har flere gange fundet små poser eller sedler i hans jakkelomme, selvom han har sagt, at han var stoppet. Jeg føler ikke længere, at problemet er kokainen. Problemet er, at jeg faktisk bare ikke stoler på ham. Jeg elsker ham virkelig, og når det bare er os to, har vi det fantastisk. Derfor føles det også voldsomt, at jeg overvejer at gå fra et menneske, som på alle andre områder er en rigtig god kæreste. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvornår bliver kærlighed til medafhængighed, og har I et godt råd til, hvad man gør i den her situation? Hilsen B. Kan et forhold fungere, hvis den ene har et aktivt stofmisbrug? Altså, kærlighed finder jo mange veje, kan man sige. Altså, det tror jeg helt klart, det kan. Ja. Det er jo en ærgerlig situation for dem alle sammen. Ja. Jeg så tænkt på, om hun leder efter, på alle andre punkter er han en god kæreste. Men lige på det her punkt er han fyldt med fejl, ikke? Mm. Så hvis hun søger efter noget andet, som er fejlfrit, så kommer hun jo nok til kort på en eller anden måde. Altså, det er svært at finde et menneske, der er fejlfrit, ikke? Så måske det her er hans last, ikke? Jo. Og så skal hun i det prøve at finde en løsning. Ja. Jeg synes også, det er en stor last. Ja, jeg har ret rød alarm, må jeg indrømme. Må jeg lige høre, hvor lang tid var det, de har været kærester? De har været kærester i 4 år. 4 år. Og der har han gennem hele deres forhold så røget hash. Ja. Jeg tænker altså først og fremmest flot at komme ud af et misbrug, havde jeg lyst til at sige, fordi det tror jeg var sindssygt svært. Og så tænker jeg alligevel, men det er han jo så ikke helt. Altså, hvis du tager coke hver weekend og ikke kan lade være. Nu er jeg ikke ekspert på området, men det der hvad i mine ører lyder som et misbrug på godt gammeldansk. Men altså, det handler vel ikke så meget om hans misbrug, det handler mere om hun ikke stoler på ham. Ja, fordi der er jo flere led i det, ikke? Altså, fordi det er tydeligvis et problem for hende. Altså, selvfølgelig må man tage coke hver weekend, hvis man har det godt med det, og hvis ens partner har det godt med det. Men det er ligesom problem nummer 1, at det har hun jo tydeligvis ikke. Den del af, at han så lyver og manipulerer, og måske også nægter at anerkende det, som jeg synes, der lidt lyder som et problem, tænker jeg er sådan grundlæggende et rigtig stort problem i et forhold. Og jeg forstår virkelig godt, hvis hun har det svært med det, og især fordi han har den her misbrugshistorik, vil jeg også være ekstra bekymret. Ja, hvis hun ikke selv tager stoffer, kan jeg forestille mig, at det må være enormt grænseoverskridende at finde de her ting hjemme på hendes private adresse. Så jeg tænker ikke, altså selvom hun skriver, at jeg føler ikke længere problemet med kokainen, så synes jeg stadig lidt subtilt, at det både er, fordi han lyver, og fordi han tager kokain. Ja. Men jeg tror det er rigtigt nok, at det ikke er kokainen i sig selv, der er et problem. Jeg er ikke helt enig med den definition af misbrug, at det er første gang, man tager det. For mig, der er misbruget, altså alt den følelse og tankevirksomhed, der er knyttet rundt om et stof, fordi du kan også have et misbrug af sukker, og du kan have et misbrug af alkohol. Jeg har selv stoppet med at drikke alkohol, fordi det var et misbrug for mig. Og det, jeg ligesom kunne mærke, der gjorde det til et misbrug, det var, at jeg prioriterede det over andre ting, og prioriterede det over menneskelige relationer i mit liv. Og det er der, det begynder at blive farligt at tage et stof, eller have en relation til en, der tager et stof, fordi der kan potentielt komme nogle konflikter, der er rigtig ubehagelige, hvis hun begynder at sætte grænser for
hans kokainindtag, og han så bliver sur på hende, fordi misbruget er stærkere også end kærlighedsrelation til dem, du elsker. Men synes du så ikke også, det lyder som et misbrug, når han vægter kokainen og bytur med vennerne højere end hendes behov for, at han for eksempel kommer hjem? Ikke nødvendigvis, fordi man kan jo godt have et liv, hvor man fester utrolig meget. Han kunne gøre det samme uden at tage kokain. Men det er jo et problem for forholdet, hvis hun ikke føler sig prioriteret. Der, hvor jeg synes, det begynder at være et red flag for mig, det er det med, at han lyver for hende, og hun finder små poser og sådan noget, som han har forsøgt at skjule. Det er der, hvor jeg begynder at være sådan ops på, det her, det kan potentielt på sigt udvikle sig til nogle rigtig, rigtig ubehagelige konflikter, som hun ikke kan vinde, hvis det ender med at blive et misbrug. Og det er bare sindssygt hårdt at være pårørende til. Hvad er det, hun konkret spørger om? Hun spørger om, hvornår bliver min kærlighed til medafhængighed, og hvad synes jeg skal gøre? Hvad betyder det, medafhængighed? Jamen, jeg tror, at det, hun mener med medafhængighed, er, at hun jo supporter ham i det okay, han gør det. Altså medafhængighed betyder i misbrugstilstand, at du er med til at støtte op om de her vaner, der holder misbruget i live. Så du er med til, hvis du for eksempel er ude med nogle andre venner og lyve hans kokainforbrug ned. Eller du er med til ikke at udfordre ham på det, fordi det kommer til at have en konsekvens i, at de skændes utrolig meget. Ja. At alle de her sådan, vaner, der er omkring misbrug, køre hen og sådan lige tage den lange vej forbi, hvor du kan købe det, eller sådan noget, at dem begynder du at støtte op om. Handler det ikke også i en eller anden grad om, at man tænker lidt som misbrugeren? Jo. Altså sætter sig ind i, hvordan... Jeg synes ligesom også, der ligger et element i, at hun jo meget sødt forsvarer og forklarer ham igennem det hele, og han ligner ikke en, der tager coke. Det er jeg sikker på, at han gør, fordi you never know, hvem der tager coke, eller at der alle ligner nogen, der tager coke. Og han gør det også på den her måde, og det er jo ikke fordi, eller sådan det, jeg har hørt om medafhængighed, er ligesom også et element af det, hvor jeg skal ikke på nogen måde gøre mig klog på, hvor grænsen lige går fra, som det hun spørger om, men jeg synes, at det er ved at lugte af noget, som hvis hun var min veninde, så det kan jeg jo bare mærke, så ville jeg være bekymret. Ja. For hvad? For at hun blev mast i et forhold, hvor at hun er sammen med en, der lyver, manipulerer og overskrider hendes grænser, og at den der kærlighed med afhængighedsgrænser er ved at blive overskredet. Ja. Jeg har samme bekymring for, at det lyder for mig som noget, der er i et tidligt stadie af noget, der kan gå hen og blive rigtig slemt. Vi skal jo finde ud af, hvad kan hun gøre? Altså, altså jeg ser to ting. Enten så kan hun ligesom stille foden for døren, hvad man siger, altså give ham et ultimatum, ikke sådan, i virkelig den hårde vej ud, du skal stoppe med det her nu. Eller sådan prøve på det. Eller også kan hun sige, sådan, det er okay, du gør det. Du skal fortælle mig alt, så gør vi det langsomt ud i den bløde vej med hjælp. Det virker bare, som om hun lidt har gjort det. Fordi det første, han retfærdiggør det jo. Han siger jo, det er jo ikke så slemt. Det er jo kun i weekenden. Så han forsvarer det jo over for hende, når hun prøver at sætte en grænse. Og hun har jo sagt til ham, du skal være ærlig. Men det lyver han jo så også om. Så hvad kan man egentlig mere gøre, når hun både har sat en grænse, og hun har sagt, hvis du tager det, så skal du bare ikke lyve om det? Jamen, i en eller anden grad må hun jo gøre op med sig selv, om hun kan være i et forhold med en, der konsekvent bliver ved med at lyve over for hende. For jeg giver det helt ret. Altså, det vil jeg også tage som det første skridt. Måske ikke stille alle mulige ultimatumer og lave alle mulige intervention, men være sådan, kan vi først og fremmest bare aftale, at du er ærlig. Du skal komme hjem og fortælle mig om det hele, og så forsøger jeg lige at rumme det, eller finde ud af, hvad vi kan gøre ved det. Men du skal ikke lyve over for mig. Og hvis hun bliver ved med at opdage det, så det ved jeg ikke. Det tænker jeg ikke er et forhold. Nej, det er jo ikke forhold, hvis man lyver for hinanden. Det går jo ikke, uanset hvad det er, hvad årsagen er til det. Hvor lang tid er det, han har taget kokain nu? Jamen, der står, at han for lidt over et år siden stoppede med at ryge hash, men kort tid efter begyndte han at tage kokain. Okay, så det er over et år. Ja, det lyder altså også, som om hun har en mavefornemmelse at snakke om, kan man godt gå fra en, som man ellers elsker og sådan noget. Altså, jeg vil lytte meget til den der mavefornemmelse. Virkelig tage den alvorligt. Jeg siger ikke nødvendigvis, hun skal gå hjem og slå op med ham, men jeg tror altså, jeg vil være ude i ultimatumvejen. Virkelig få en alvorlig snak om, at det her, det er ikke det parforhold, hun ønsker at være i. Og kan han se en vej, hvor deres parforhold ser anderledes ud. Ja, og så måske sådan et gammelt trick i bogen, synes jeg er, det kan også godt være, at han føler sig ret angrebet, og har sådan et, lyder det lidt sådan et meget sådan impulsbehov for at forsvare sig og forklare sig, det er kun, og det er ikke. Altså, at hun måske skal prøve at sætte sig ned med ham, og tale ham igennem, hvad det gør ved hende. Altså, at det der med, at hun bliver bange om natten, hun er bekymret for, hvad han foretager sig,
at det knuser hendes hjerte, når han lyver. Altså prøve ligesom at få ham til at forstå, hvad det gør ved hende, frem for sådan at pege fingre og se, om det kan rykke ved et eller andet i sådan, hans forståelse af situationen. Ja, så bliver det også tydeligere, hvad han så vælger at gøre fremover. Om han vælger at gøre noget for at imødekomme de følelser, hun har, eller om han vælger at tage ud og tage coke med sine venner. Det kan jo måske give et lidt klare billede af, hvad skriveren har lyst til at være i fremover. Ja. Jeg synes, vi lander på det svar. Kære Lisa og datingpanelet. Jeg er en mand på 31 år, og jeg har været sammen med min dejlige hustru i 5 år. Hun har gjort karriere og tjener i dag næsten dobbelt så meget som mig. Girl. Ja, slay. Mm-hmm. Ja. Jeg er oprigtigt stolt af hende, og hun har aldrig fået mig til at føle mig mindre værd. Problemet er mig selv. Når vi skal købe bolig, rejse eller spise ude, så er det ofte hende, der betaler den største andel. Hun siger, at vi er et team, men jeg kan bemærke, at det nærer mig. Jeg føler mig mindre mandlig, selvom jeg godt ved, hvor gammeldags det lyder. Jeg har ikke lyst til at være ham, der holder os tilbage økonomisk, men jeg har bare heller ikke lyst til at leve over evne for at kunne følge med. Hvordan slipper jeg den her følelse? Hilsen T. Det forstår jeg godt er mega svært, fordi vi lever i en verden lige nu, der omstiller sig utrolig, utrolig hurtigt, og vi skal til at vende os til, at det bliver mere og mere almindeligt, at kvinder er dem, der tjener mest i parforholdet. Så du er den, der er generationsbryderen lige nu. Du står lige midt i omvæltningen. Nu ved jeg ikke, om de har børn, men prøv at tænke på, hvad du kan give videre til dine børn ved at vise en ny måde frem at være på. Fordi hvis I er et team, så er det fuldstændig ligegyldigt, hvem er der tjener mest. Og jeg forstår godt, at der ligger en masse gamle sådan, byrder og puster dig i nakken og fortæller om, hvordan man er mand. Men det er da lige meget. Det er da dig, der kan ændre det her. Det er fucking sejt. Det er det mest mandige, du overhovedet kan gøre. Det er at være med til at ændre en generation. Fucking godt parforhold, I har. Tak fordi I alle sammen kom til Cecilies TED Talk. Det var sådan, kan nogen sige det her bedre? Der er ikke mere at tilføje. Ja, det var bare virkelig godt sagt. Ej, tak for invitationen, Lisa. Ej, jeg forstår godt, det er svært til. Det forstår jeg virkelig godt. Ja, altså, jeg vil sige, totalt enig. Men jeg synes også, det kan være svært som kvinde, faktisk, at være i et forhold med en mand, der tjener mere. Jeg synes også, det er svært. Jeg har altid været sådan en 50-50 pige. Selv når jeg har været på SU, og min daværende kæreste har haft fuldtidsjob. Jeg kan virkelig godt lide, men jeg ved ikke, om det også siger noget om kønsrollerne, fordi som kvinde, så skal man også bare bevise, at man godt kan. Men jeg synes, jeg kan godt lidt forstå ham, fordi jeg selv har det sådan som kvinde. Så jeg synes, jeg anerkender faktisk lidt, at han har det sådan der. Men vi er jo i en oprydningstid. Jeg kan også godt lide at hive kønnet ud af det, selvom at hele skridet handler om køn. Så det er jo, men lidt ligesom du siger, jeg er også en 50-50 pige, og har altid været det, så og bare anerkende det problem af at være i et forhold, og måske gerne vil være den, der engang imellem kunne bidrage økonomisk, selvom han helt sikkert bidrager med alt muligt andet, der har lige så meget værdi som penge. Så det er jo sådan noget helt lavpraktisk, men der tænker jeg jo bare, at fuck beløbet, men inviterer din dame på en frokost derinde for din økonomiske ramme en gang om ugen og insisterer på at give. Altså, det er jo ligegyldigt, hvad beløbet er. Det virker heller ikke som om, at din partner synes, at der er et problem med, at hun tjener mest. Så altså, det er jo så meget... Ja, det virker overhovedet tanken, der tæller den gode gammeldags. Ja. Eller køb en gave til hende, eller en buket blomster, eller en Warhammer-figur, hvis det er det, hun er til. Altså, whatever, men sådan, brug det økonomiske råderum, du har til at forkæle hende. Jeg synes også, at han skal faktisk vente sådan noget positivt. Jeg synes jo netop, at man er et team. Når man er et parforhold, og man har købt bolig, og man betaler af på afdrag og huslån og husleje og sådan noget der, så synes jeg, det er mega fedt, at den part i forholdet, som tjener mest, også har lyst til at give mest af de beløb, der nu engang er om måneden. Det synes jeg netop siger noget om, at man er et parforhold. Så det der med, han skriver, hvordan slipper jeg den her følelse? Jeg vil virkelig arbejde på at vende det her til noget positivt, fordi det lyder i virkeligheden bare som om, det er et virkelig, virkelig sundt forhold, og at han har en virkelig, virkelig dejlig kæreste, som bare har lyst til at bidrage med det, hun nu engang kan bidrage med. Hvad siger manden i studiet?
Ja. Jamen, det er jo dejligt at høre 3 kvinder tale om det her. Jeg behøver ikke sige noget. Altså, jeg synes jo, I har ret, og jeg kan rigtig godt forstå ham. Altså, det er jo virkelig svært at skulle se bort fra det, som vi har lært fra barns ben af, både piger og drenge. At det er sådan her, og det vi ser i film, og det er det, vi taler om med drengene. Og, så det er jo svært, men man skal bare prøve at gå begge veje måske. Som du siger, Cecilie, at det er det fede. Det er det mandlige at gøre, det her, ikke? At være rollemodel og gøre det på den her måde. Og så måske også, som du siger, Adina, at man kan upgrade på andre ting, som han synes er mandlige derhjemme. Altså det kan være, at han synes et eller andet, slå en væg ned af mandligt, eller et eller andet, som kunne booste hans mandlighed, hvis han vil have brug for det. Jeg er helt enig, og det er ikke, fordi vi skal fordømme alle former for konservative kønsroller. Altså det synes jeg også er helt okay, og synes at være hot og have det lidt mandigt på den gode gammeldags mandige måde, og det kan jo komme til udtryk på alle mulige andre måder, end nødvendigvis at betale regningen på restauranten. Det kan jo både være i soveværelset, eller i køkkenet, eller hvor end du har lyst til at føle dig som en rigtig mand til. Altså sådan, det behøver vi ikke at demonisere, synes jeg. Nu nævner de ikke, om de har børn, men jeg synes jo også, der er noget helt vildt mandigt ved, at hvis kvinden gør karriere, og hun arbejder rigtig meget, altså hvis manden er ham, der har tid til at hente børnene i vuggestue og går hjem og laver boller med dem, det synes jeg er meget mandigt. Ja, det vil jeg også synes var hot, men jeg er desværre ikke sikker på, at det lige er sådan... Nej, det er ikke det, han hører. Han får testosteronen til sådan at pumpe rundt. I at tage kønnet ud af det. Jeg har også en kæreste, som tjener lidt mere end mig. Vi er i et queer-forhold, hvor der ikke er nogen sådan forskellige køn, der spiller ind. Men jeg kan da også godt mærke nogle gange, at det kan føles lidt nederen ikke at være den, der giver mest og sådan noget. Men så tror jeg, at det er måske lidt toxic for mig, men at så har jeg lidt brug for at finde nogle andre områder i parforholdet, hvor jeg tænker, det jeg er bedst til det her, eller her bidrager jeg mest. Og jeg er klart bedst til at lave mad. Så det er sådan en lille sejr, toxic, jeg har. Det er super toxic. Jeg ved ikke, hvor sundt det er sådan at have behov for at have et område, hvor jeg er sådan, her der er det mig, der er den bedste til det. Men så laver jeg mere mad, end hun gør, for eksempel, og laver oftere mad, laver bedre mad. Hun bliver pissesur, hvis hun hører det. Det handler måske også om det, altså undskyld, jeg afbryder, men det handler måske også om at have identitet, ikke? Altså, jo, før man har sin identitet i at være en mand, men det kan også være, at man er en god kok, eller en god basketballspiller, eller et eller andet. til forholdet, tror jeg er vigtigt, uanset hvilket køn du har, at man føler, at man bidrager lige så meget, og penge fylder bare utrolig meget, og får meget vægt som sådan en meget stor faktor i forholdet, og det er det selvfølgelig også. Men hey, den, der har lavet en god chili con carne, der står derhjemme. Det er faktisk den, der har magt. True that. Altså, det kan jo godt være, at han kan slippe den her følelse ved at skrive en note på telefonen eller en liste over alle de ting, som han føler, han bidrager med til forholdet, som gør ham til den gode partner. Fordi så kan han se det visuelt for sig, at han bidrager faktisk også til ret vigtige ting, og ydelser, og måske det er ham, der sørger for, at haven den ser godt ud, eller måske det er ham, der sørger for, at lånet bliver betalt. What do I know? Måske skal han skrive ned, bare til sig selv, hvad er det, jeg bidrager med i det her forhold, som gør, at jeg føler mig som en god partner. Fordi så kan det være, at han kan slippe lidt den der negative følelse af, at hans hustru tjener flere penge. Måske? Ja. Jeg ved ikke, hvordan de har deres bankkonto organiseret, men det kan også være, at de ligesom har en fælles, og så bliver der bare pumpet en procentdel af deres løn ind, og sådan, så det er den fælles bunke. Så man ligesom kan... Jeg håber ikke, de gør sådan, hvor man skal, den tager jeg skat igen. Så han skal konfronteres med det hver eneste gang, det er i Superbrusen. Så det er sådan et fælles kort. Ja. Jeg ved ikke, om de har. Det vil hjælpe på min situation i hvert fald, hvis jeg var ham. Det er også et godt bud, faktisk. Så kan man sådan lidt lade som om, at man er den, der har gjort det. Ja, altså... Man, du prøver at jeg ved ikke, om der stadig vil sidde en lille mand derhjemme og være sådan... Det er jo ikke mine penge. Nej, jeg synes, han lyder great til. Altså alle de overvejelser, han har gjort. Så i første omgang virker til, at du er et reflekteret menneske. Og jeg vil bare lige igen... Altså, jeg synes ikke, at den der følelse, vi behøver at sige, at den slet ikke behøver at eksistere. Altså, den der sådan lidt konservativt. Altså, find din helt egen måde, ligesom at sørge for at være god, gammeldags mandemand. Er der ikke også noget sådan lidt gammeldags mandigt i at være en, der kan score mange damer og sådan noget? Og der vil jeg bare sige, det at kunne rumme den nye generation af kvinder, det er det, der kommer til at score allermest i fremtiden. Jeg ved, du kunne lægge alle ned. Ja. Jeg har jo tit billedet af Thomas Helmig og René Simonsen. Ja, René Toft Simonsen. Ja, som jo måske er et hoved højere end, i hvert fald på den røde løber en gang imellem.
Og det synes jeg ser så sejt ud, at han kan bære det. Ja, stadigvæk være Zendaya og Tom Holland. Ja. Sådan noget der, ikke? Ja. Og det er jo lidt et fysisk Men det er rigtigt, det er så hot. til økonomien, ikke? At hvis man kan bære det... Og hvile nok i sin egen mandighed. Men det ser sejt. Prøver at lære min kæreste for tiden. Jeg synes, det ser sejt ud. Det ser fucking godt ud. Tom Holland, der laver Rihanna i den der lip-sync. Det er det hotteste. Men jeg har tænkt over det, fordi jeg har faktisk googlet engang det her med actresses, they're taller than their husband boyfriends. Og så har jeg set, at nogle af dem jo, når de for eksempel er på sådan noget red carpet, så stiller manden sig lige et trin op på trappen. Hvor jeg bare sådan det er usekset. Det er usekset. Det er super usekset. det synes jeg er usekset, men at owne det, det synes jeg er nice. Ja. Totalt. Own the tea. Yes. Det var lige et lille tidsspor. Men til M, der har skrevet ind... Nej, det er ikke M, der har skrevet ind. Til T, der har skrevet ind. Til T, der har skrevet ind. Lav en liste over alle de gode ting, du bidrager med til forholdet. Og så lyder din hustru virkelig, virkelig skøn. Så... I lyder skøn. Det er forståeligt dilemma til, men det lyder som om, du bærer det så flot allerede. Ja, og det virker som om, det slet ikke er et problem for hende. Når vi er nået til dagens sidste dilemma. Kære Lisa og datingpanelet. Jeg er en mand på 31 år. Min kæreste og jeg har været sammen i 3 år, og for 6 måneder siden fik vi en hund. Tillykke. Det er en labrador. Det var mest hendes drøm, men jeg sagde ja, fordi jeg også troede, at det ville være meget hyggeligt. Problemet er bare, at jeg har mega meget fortrudt. Jeg sagde tillykke for tidligt. Nej. Det ville være meget hyggeligt. Altså, jeg elsker hunden, men hvor jeg savner mit gamle liv. Alt skal planlægges. Vi kan ikke bare tage spontant væk en weekend. Vi skal hjem fra middag, og ferie er blevet besværlige. Men min kæreste er fuldstændig forelsket i den her hund, og hun taler allerede om, at vi på et tidspunkt skal have en mere. Jeg tør næsten ikke sige højt, at jeg vil ønske, at vi aldrig havde fået den, fordi jeg er bange for at ødelægge noget, hun elsker. Mit spørgsmål er jeg et røvhul? Hilsen M. Jeg har virkelig stor sympati for ham. Jeg ser tit på hundeejere, altså der går uden børn. Det er jo mig. Det er jo dig. Er det dig? Og jeg har ingen forståelse for det. For jeg elsker hunden, men jeg kan slet ikke forstå, hvordan man skal sætte sig igennem den bøvl, der er sådan hjem fra byen og gå en tur med dem og op om natten eller whatever. Altså jeg kan ikke, det virker så bøvlet. Og jeg har venner, der har hunde og sådan. Puha. Altså jeg har en hund på 3, og jeg fik ham alene, da jeg var single. Og jeg har holdt julefrokost, taget med veninderne i byen, taget hjem og gået med ham, taget videre i byen. Ja, det er fantastisk. Det er jo det, man skal. Altså, jeg synes jo, jeg har jo personligt været meget glad for, at jeg fik min hund alene. Fordi så har jeg hele tiden været indforstået med, at det her det er mit ansvar. Ja. Smart. Ja, og jeg forventer, nu er jeg jo så i et parforhold, og jeg bor med min kæreste, og han ser i høj grad min hund som sin egen hund også, så det er et fælles projekt. Men det er stadig altid mig, der har ansvaret for dyrlægen og pasning, hvis vi skal på ferie. Det er aldrig et fælles ansvar. Så jeg er rigtig glad for, at jeg fik ham alene. Men her, der har de fået den sammen. Ja. Men hun ville det mere end ham. Altså, det lyder som et lidt ugennemtænkt projekt fra hans side, ikke? Altså ikke, at vi behøver at træde på en mand, der ligger ned og smed salt i det tydeligvis ekstremt åbne sår, men du kan godt lige have tænkt dig en lille smule om. Altså sådan, det lyder da meget hyggeligt, var det du skrev? Altså, som jeg det er også, som du siger, Jacob, jeg vil også være sådan, er du stjernepsykopat? Eller sådan, det er et levende væsen. Jeg synes jo, man skal have... Det minder mig lidt om de der corona-hunde, ikke? Som alle folk fik, og så var det bare, fordi det var lidt hyggeligt, og så var de sådan, gud, man skal rent faktisk tage sig af det her væsen. Ja. Det lyder også... Jeg kan godt forstå det. Altså, jeg var også sådan, fuck, hvor vil jeg gerne have en hund. Og så passede jeg en af mine venners hunde i 3 dage. Ja. Og på dag 2, der var jeg sådan, jeg orker ikke det her. Og jeg må bare sige, Cecilie, det er jeg helt enig i. Det skal man. Jeg synes, før man får sådan en hund, så skal man passe en hund. Jeg gjorde det samme. Jeg passede seriøst en hund i 1 år. Ikke sammenhængende. Men du ved, en uge om måneden, der passede jeg en lille hvid bomuldshund. Fordi jeg skulle lige finde ud af, at det her liv, jeg har lyst til at have, kan jeg vende mig til det her? Kan jeg overskue det her? Også lige kigge på sin økonomi. Ja, præcis. Fordi der er mange uforudsete udgifter. Jeg synes, at når man får sådan en hund,
Jeg synes næsten, man skal have et hundekørekort, faktisk. Ja, man skal prøve at passe, og specielt hvis man bor i lejlighed. Altså, fordi det er også den del, der gør det super duper træls med at passe den der hund. At man kan jo ikke bare lukke den ud i en baghave. Man skal jo gå med den hele tiden. Ja. Jamen, det er derfor, jeg aldrig skulle røre det er jo et rigtig godt råd til alle andre end M, der nu men har fordi skaden er jo sket her, så jeg føler, vi er nødt til ligesom at give nogle råd. Men Lisa, jeg ved jo, du har en fast hunde-babysitter. Ja. Det er jo fucking smart at have en, der ligesom er sådan... Det er rigtig den, smart. Man altid kan snakke med. Det er mega smart, men det løser bare ikke problemet, fordi at... jeg har en fast hundebabysitter. Jeg ved, som en familie altid kan passe, hvis jeg lige skal en uge et eller andet. Men det her, det er jo mere sådan en hverdagsting. Men det kunne måske hjælpe, for, altså, når han er sådan træt af, at de skal til hjem for middag og alt muligt. Nu ved jeg heller ikke, hvor de bor. Har vi nogen? Nej, det ved vi ikke. Nej, men altså, jeg føler umiddelbart, at M, ikke? Jo, M. Har vi at gøre med. M. Altså, lidt bare ærgerlig, Sonny Boy. Altså, skaden er sket. Du har fået en hund. Din kæreste vil gerne beholde den. Tag dig en lille smule sammen. Altså, jeg kan godt forstå det irriterende, men nu har du den her hund. Til gengæld, så synes jeg, at du skal tale med din kæreste om det. Altså ikke sådan en, nu er det dit ansvar, for jeg gider ikke, men du kan jo prøve at sige, hey, jeg er med på, at du elsker lille Laban her, og den er også sød, men jeg synes godt nok, det er lidt svært. Det kan jo være, at hun er sådan her, prøv at høre, jeg synes overhovedet ikke, det er svært. Du kan da få lov at få lidt mere fleksibilitet. Og så måske i hvert fald også lige få sagt til hende, det der med hund nummer 2 og sådan noget. Altså, jeg er der slet ikke. Og jeg synes, det er lidt svært. Og hund nummer 2. Altså bare sådan lige åbne lige op for samtalen derhjemme, frem for at gå og foregive, at det bare er lutter lavkage det hele. Ja. Ikke at være sådan her, så jeg kan desværre ikke være en del af det, fordi det er fejl, og det kan du ikke nu, hvor jeg har taget beslutningen, men prøv lige at sådan, tale lidt om det. Jeg tænker, det er mit råd til alt. Tal om det. Tal om det. Ja. Godt råd. Jeg var også ude i sådan, den lidt mere ekstreme der, som måske vil komme i efter det, du har sagt der, at han måske kunne bortadoptere hunden til hende, så at sige. Okay. Og hear me out, nu rulle nu. Ja, kom. Altså, at hun ligesom, det er dig, ligesom dig, Lisa, at det er dig, der har ansvaret for det store, og så kan han komme ind som hjælper. Og så tror jeg, måske man får lidt mere overskud, når man er den, der hjælper. Og det skal jeg nok gøre. Men sidste ende er det hende, der har ansvaret for at koordinere og sådan noget, så kan det måske blive bedre for ham. Det er selvfølgelig et stort skridt for hende også. Ja, altså det vil jeg jo sige var et godt bud, fordi det jo selv er sådan, jeg har min hund, og jeg ved, det fungerer. Men problemet er, at de fik den sammen. Så man skal jo være indstillet på, at hvis han siger det her til hende, kan vi lave den løsning, der hedder, at du har ansvaret alle oktobermorgener, når det regner, at den hund bliver gået med. Jeg synes, det er en god idé. Altså, hvis man kan gøre det med lidt selvironi og lidt humor, måske så lave altså en kontrakt eller et eller andet, og så ligesom erkende, at du har kampfejlet, og så prøve at finde på noget, som i jeres forhold, du kan bidrage med, som hun synes er lidt træls, og derfor så tager jeg opvasken jeg vil kalde det for en året. Men nu leger jeg lige djævelens advokat, fordi kan man så lige forestille sig, at de tager middag, og så er det hende alene, der skal se hjem og gå med den? Nej, men så vil jeg lige, sige, at du skal se det som en sammenbragt familie. De har mødt hinanden. Hun har haft et barn eller et hund, før de møder hinanden. Så møder de hinanden. Ej, hvad er det synd? Du skal vide, jeg har 2 børn, eller den hund her. Selvfølgelig. Jeg skal nok hjælpe dig. Let's go. Fordi så tager man selvfølgelig hele baduljen og hjælper. Altså, jeg kan mærke, at jeg er imod den løsning, men jeg bliver lidt for den, for at undgå, at det ender sådan alligevel. Det er værre for hende, at det ender med, at hun de facto har alt ansvaret, uden jeg har haft samtalen. Det kan kun føre til noget dårligt. Ja. Så derfor er jeg for at have samtalen. Ja. Men jeg vil godt nok, jeg er ked af det, men hvis jeg var din kæreste, og vi havde taget en beslutning om sammen at få en hund, og du så kom og sagde, kan vi aftale nu, det er dit ansvar? Jeg vil godt føle mig svigtet. Altså, jeg vil virkelig holder ikke rigtig retten. Nej, jeg vil føle mig så svigtet over et fælles projekt, fordi der er jo ikke, hvis hun elsker den hund, så er der jo ikke noget valg for hende. Jeg føler næsten det eneste, man kan sige til ham, det er, suck it up, for du har taget et valg. Måske altså finde ud af, hvad den hund, måske prøv at engagere dig dobbelt op. Det kan også være at gå endnu mere ind i det. Find noget, du interesserer dig for. Tag den med til agility-træning, eller til sådan noget duftspor. Det er en labrador. Du kan prøve at bruge den til sådan noget polititræning, og sådan et eller andet. Find en måde, hvor du interesserer dig for den hund. Det kan være nede i hundeparken, at du kan snakke med nogle andre med hund, og lige pludselig så kan de passe den lidt. Og sådan noget i hundeparken og snakke om, hvad nederen det er at have hunden. Ja, men altså, der er ikke noget, der bonder folk så meget som traumer. Nej, det er rigtigt. Jeg synes, det er godt bud, der engagerer sig dobbelt op. Ja. Dobbelt op. Prøv bare lige at give det en måned, hvor du dobler op. Lær den et fedt trick. Altså, og så lad være med at lære den sådan noget gipote, eller sådan et eller andet. Lær den at breakdance. Jeg vil også sige, jeg bider også mærke i, det er 6 måneder siden, de fik en hund.
Det vil sige, du har stadig en valp derhjemme. Ja. Og så kan den heller ikke. Jeg synes, altså, jeg taler meget ud fra personlige erfaringer, men det er jo nu engang, fordi jeg kan spejle mig meget i det her. Jeg synes også, det var nemmest at have en hund, efter han blev 1,5. Det er lidt langt. Ja, de er lidt crazy der i starten. Ja. Altså, de er jo bare, de kræver meget, de er ikke renlige. Man træner sikkert stadig noget separationsangst. Jeg vil sige, jeg tror godt, det kan være normalt for hund og børn, for den sags skyld, at have sådan nogle følelser af, det var lige lidt mere, end jeg egentlig kunne magte. Men elsker stadig det dyr, fordi det har man jo fået, det er en del af familien. Ja, det er også derfor, jeg siger double up, fordi hvis man sådan trækker sig lidt, så bliver det bare endnu mere surt at skulle gå den der morgentur og sådan noget. Double up på det. Og så kan hun måske back down. Hvis hun er en type, altså M's kæreste, der ligesom er helt vild, så kan man også godt blive sådan lidt, jamen, det tager du vel, og så løber man efter, ikke? Så bliver man sådan lidt, så bliver det en surt pligt. Ja. Kan det måske være, det kan jo også være, at hun faktisk bare har det på samme måde som ham. Det ikke hvis hun har nummer 2. Det kan jo godt være, hun bare siger det for at dække over, hvor fucking nederen hun synes, det er at have den der hund. Hun bluffer? Ja. Okay. Så vi har 5 hunde? Okay. Det er en heftig konspirationsteori, som jeg ikke helt køber. Nej, okay. Sådan helt straight, hvad skal han gøre? For det første, så skal han indse, at det er hans egen fejl, og at skaden er sket. Og du kan ikke ligesom komme tilbage nu og være sådan, jeg fortryder, og skal vi sådan her, Nixon, Bixen, Karen Bliksen, du. Og så er der dobbelt op energien. Ja. Men der er også, for lige sat nogle ord på det, og sagt, hund nummer 2 er ikke lige inden for rækkevidde. Jeg synes faktisk, det er lidt svært. Gadgetvejen måske. Jeg har set, at man til katte kan få sådan nogle automatic feeders, der sådan går af på et tidspunkt. Nu går jeg også bare sådan lidt, hvad kan man lide? Gadgets, hører jeg. Så bare gå totalt gadget på den. Ja. Altså, jeg synes, han skal sige, som det er. Altså, det er hårdt for mig, det her. Det er en metode. Metoden, vores setup fungerer ikke lige nu. Enten så går vi op, eller så tager du det hele. Og så kan han sige det lidt nuanceret, ikke? Lidt mere blødt, ikke? Ja, hvis dobbelt op ikke fungerer, så vil jeg med lidt selvironi, humor og ydmyghed, for guds skyld, være sådan her, kunne du tage lidt mere hund? Ja. Så tager jeg lidt mere whatever der er i jeres hjem, for det er ikke bare sådan, at hun skal tage mere, og du så skal ligge på han skal ligge sådan noget. Han skal ligge du skal være sådan her, jeg har committed jeg til en ekstra arbejdsopgave sammen. Men det er en god løsning at sige, ved du hvad, så står jeg fandme for at lægge sengetøj på altid. Ja. Det er fandme lækkert. Det er en god en. Altså, den kan man altid smide på. Alle hader at lægge laner på. Ja, og ikke noget med dårlige undskyldninger og sådan noget. Det var også dig, der ville, og du spurgte bare tvang mig. Du er gået med. Du er gået med til det, så det gider vi ikke at høre på. Ja, det synes jeg er et godt svar at afrunde på. Og med det afrunder vi brevkassen for i dag. Tusind tak til jer, der har skrevet ind og delt jeres kærlighedsdilemmaer med os. Jeg håber, I kunne bruge nogle af de råd og perspektiver, som vi har vendt her i dag. Og til mit dejlige og hjælpsomme panel, Adina, Jakob og Cecilie. Tak for jeres ærlighed, og tak fordi I havde lyst til at komme. Det har været en fornøjelse. Det er også der takker. Ja, tak for invitationen. Mit navn er Lise Paustian, og du har lyttet til Single-podcastens datingpanel. Og du kan som altid sende dit dilemma ind enten på min Instagram, Lisa Paustian, eller på mail, single@eb.dk. Tak fordi I lyttede med, og på gensyn.